Hej YouTube, det er Kasper William her. Vi skal lige vise jer det her. Det er at vi skal lave en rumraket. Vi håber det virker. Sådan, så skal jeg faktisk bare bruge nogle jern til eller andet. Så tager vi afsted. Nej, vi gør det. Jo, vi skulle bare lige tjekke benzin og så. Så er vi på vej op til månen, folkens. Ja. Vi håber nu. Jeg håber nu. Det er første gang, jeg er på månen. Jeg springer i luften. Sidste gang nåede vi ikke med vores fly. Vi skal lige have en faldskærm. Sidste gang nåede jeg ikke med. Men det gør vi nu. Så op til månen. Prøv at se. Hvis jeg smider det her iron. Nu skal I se, hvad der sker. Jeg smider iron. Nu skal I se, hvad der sker. Sådan noget. Vi nærmer os. Vi kan kigge ud af vinduet. Kan du ryste? Så kan vi så styre. Så kan vi så styre det sådan her. Men ja, vi når vist snart til månen. Så vi kan se, ja, så er vi snart til månen. Men det kan... Vent lige. Okay, nu skal I være forberedt. Da jeg smidt jernet, det betyder, at vi ikke kan komme op til månen. Så vi bliver smidt ud. Det skal jeg bare lige vide. Jeg ved ikke helt, om vi kan. Det kunne vi. Vi kan ikke trække vejret på grund af, at vi ikke har ilt. Og så sprang vi. Det må jeg undskylde. Vi starter! Okay, det kan godt være, vi får... Det er ilten. Kan I se? Vi er nødt til det her lort. Og vi finder lige nogle ting, så kan vi tage skål. Så vi bare nogle ting. Vi lutter på de steder, at vi lutter. Den er lige spændt. I så der, hvordan vi kan optage en ny video, hvor I kan se, hvordan det er på månen. Og knophunder. Nu skal vi lige finde noget ilt. Rock. Eller stod der røv. Er der ingen monstre? Ikke lige nu. Nå. Okay. Hvad er det? Morgen. Au. Ja. Altså YouTube siger, altså jeg er glad for at se den her video. Det har jeg virkelig. Og giv den et like, hvis I synes den er god. Det synes jeg garanteret ikke. Nej. Så det kan du have lige meget. Hvad der glemt det jeg sagde? Skal vi get en boomerang? Kom igen. Skal vi få luft? Nej, vi kan ikke. Skål da! Vi når det ikke, vi når det ikke. Helt klart ikke.
Burde vi ikke? Vi har da den ene. Jo, men vi skal bruge den anden. Det er 2 næse, jeg bruger. Og det ene stoppede med næse. Men snart så tager han ikke. Prøv at vi sætter lige vores flag, så ved de, at vi er her. Sådan er. Ja, stik! Vi har været på månen. Nå, Prøv at se, hvor højt man kan hoppe. Nu vil jeg hoppe ud fra månen. Der var jeg nu. Du kastede. Var det ikke? Nej, det var den døde. Hvad gør den der boomerang? Hvad er det for noget musik? Det ved jeg ikke. Kast boomerang! Kast boomerang! Vi skal have en boomerang! Kast boomerang! Ja. Jeg laver bare min lektier. Yippie, yippie, hey, hey! Og det er ikke Kasper, der laver en video, det er mig. Og det kan jeg også se, når jeg ser den. Kig på den. Kig på den. Kig på den. Ja. Au! Øj! Jeg står med bøden op i dalsen med den skarpe side. Au! Au! Spækker! Au! Jonks! Det kan sagtens. Det kan jeg leve. Okay, det er orange læbe. Den orange her. Det er mig. Hey, vi kan godt trække op. Nu stopper det. Nu turer jeg ikke være her mere. Vi har noget på månen. Vi skal have noget rustning, fordi der er et tryk. Ja! Vi skal have noget rustning, alle sammen! Giv den et like, eller vi dør! Kom så! Au for! Au, nu stak jeg mig selv i armen! Fjorten! Au! Der er handsken! Kan I se den alle sammen? Handsken! Jeg mig selv i hovedet. Au! Ah! Skål, det nu. Nej, går ikke. Jansen. Ses YouTube. Ja, hej.